kom jeg hjem en sen aften med bussen. Og jeg skal op ad sådan en lille sti for at komme op til min ungdomsbolig. Og sammen med mig, så er der en ung fyr, der steder bussen. Og da vi går op ad, så kan jeg høre, at han kommer nærmere. Og pludselig tager han sådan fat i mig, og jeg vender mig om. Og der står han så med, med sit stive lem i hånden og smiler sådan til mig. Jeg bliver enormt forskrækket og skubber til ham og råber og skriger og skælder ham ud. Og han bliver bare stående lige så stille og smiler, mens han sådan... Jeg bare står og går den af foran mig. Og til sidst så løber jeg så hen til min ungdomsbolig, hvor jeg så låser mig ind. Og da jeg kommer ind, så finder jeg ud af, at gud, nu ved han også, hvor jeg bor. Og det gør mig enormt bange, og jeg er enormt vred over, at han har taget et eller andet værdifuldt fra mig. Så efter et par dage, så melder jeg ham til politiet og bliver også indkaldt som vidne. Det viser sig, at vi er 15 kvinder, der er inden for at vidne mod ham her. Og han sidder, da jeg kommer ind, så sidder han sådan over i den ene side og kigger på mig. Og er helt almindelig, han er bare en ung fyr, der sidder der. Og kan næsten ikke trække vejret, fordi han har taget det der fra mig. Så vidner jeg, og da jeg kommer hjem, så går der et par dage, og jeg finder ud af, at han har fået en betinget dom, fordi at han går i skole, og det skal ikke være en del af hans liv på den måde. Og så ved jeg godt, at vi her i livet skal have nogle slag, og vi skal videre og sådan noget. Men jeg nægter, at mænd, der begår overgreb, at det skal være en naturlig del af livet.